Vi er på mælkeproduktionsejendom her i Aller. Vi har 400 jassekøer. Jeg er anden generation på ejendommen. Valgte at bygge ny produktionsanlæg i 2015. Og i det produktionsanlæg har vi lagt rigtig stor vægt på, at køerne skal have gode forhold, til de kan have en lang produktion. Vi bruger næsten udelukkende kønssorteret sæd. Vi eksporterer ca. 200 kvier per år, og det giver os en stor mergevinst. Når vi har så høj en produktion, så er det nødvendigt, at vi har styr på alt fodret, altid. Og fodret er det til den tid, jeg gerne vil have, at fodret kommer ind. Vi har tre hold, køerne går i, og vi fodrer, når køerne kommer ud fra malkstallen, for at de får frisk foder, og at vi lige holder dem stående op et lille stykke tid, sådan så ringmusklen den lukker sig, inden de lægger sig ned, og herved også have en høj mælkekvalitet. Vi laver frisk foder hele tiden. Vi eksempelvis det store hold, hvor det går 192 køer i, der laver vi 12 blandinger. De sidste blandinger bliver afsluttet 10:30 om aftenen. Vi har en blandernøjagtighed, det ligger inden for 0,5%. Og når det er, at vi har en ydelse, som vi har lige nu, 11.500 kilo EKM, jamen, så er det nødvendigt. Vi har mulighed for, som det er nu, den er opsat nu for 30 ingredienser ved sporplan. Lige nu kører vi ikke med så mange. Der har vi majs inde, vi har græs inde, vi har kolbemajs inde. Og på mineralsiden, den dyre del, der har vi sojaskrå ind, vi har rapskager ind, vi har roepiller ind, knuste roepiller ind, vi har palmefedt, vi har k-mineraler og vi har krit. Det er voldsomt vigtigt for os, at køerne får en blandet ration, så de ikke kan sortere i det. Og hvis det er nogen, der er verdensmester i at sortere, så er det jeres køer, så det stiller store krav til, hvordan får jeg det blandet sammen. Så hver enkelt mundfuld på konen er nøjagtig. Og de år, vi har kørt med One to Feed, der har vi haft en gennemsnitlig vedligeholdelsesomkostning over 23.000. Jeg har sat et nyt bånd over sin 15, og til nu, det er det bånd, det læser fodret af ud til køerne fra stige til stige. Og så er det knive, og det er kul. Det er det, der er skiftet ud på den. Det er en maskine for fremtiden, at den her maskine kan klare fodret her ved os. Jamen, som jeg ser det, indtil jeg skal på pension.